vores BMW 3-serie, som jeg har set så mange gange før, og så jeg ikke kan huske, hvad den hedder, men det ikke. Det er David Madsen, ja. Altså det, der sker her, er simpelthen bare en lille gang showkørsel, og det er faktisk en smule ærgerligt for David Madsen, fordi han havde en tid til at komme med i finalerne. Der skete simpelthen det, at han ikke dukkede op, da han blev kaldt frem, og hvis ikke man er der, når løbene køres, ja, så kan man jo ikke køre med. David Madsen var uopmærksom, eller var i hvert fald ikke klar til at stille op, da han blev kaldt ind. Han har ikke fået lov til at køre med i finalerne nu, men han har fået lov til at køre et ekstra lille race, hvor han måske kan sætte en god tid. Og i hvert fald fik han en rigtig god start. Så slår han, men fik en god start, men slår voldsomt med halen her. Og dermed slår han også ud i banen. Han har været nede og køre 10.50, og her kører han så 11.15. Som sagt, David Madsen fik bare et lille plaster på såret, fik lov til at køre en tur her, men